Pernille er biolog og specialist i at finde ud af, om stoffer er toksiske, altså giftige. Hun samarbejder dagligt med forskere og virksomheder, der udvikler fremtidens medicin. Jeg arbejder med kliniske forsøg, og det er der, hvor forskere og virksomheder de kan ansøge om at afprøve deres medicin på mennesker. Det er mange forskellige typer medicin, vi får ind på skrivebordet der. Altså, jeg er toksikolog, og det betyder, at jeg kigger på sikkerhedsprofilen af medicinen, mens andre beskæftiger sig med effekten af den, så kigger jeg på de her utilsigtede virkninger, der kan være knyttet til medicinen. EU skal til at arbejde sammen om vores afgørelser inden for kliniske forsøg, og vi får lov til at påvirke processen, fordi vi er meget til stede i EU-samarbejdet. Vi sidder med ved bordet og har indflydelse på de afgørelser, der bliver truffet. Det gør jo, at man bliver engageret, når du er tæt på beslutningsprocesserne, og der ligger et ansvar hos dig, og jeg får lov til at bruge alle mine kompetencer.